Når det regner, falder vandet ned i havet. Når solen så skinner, fordamper vandet. Når vandet kommer højt op i luften, bliver det koldt, og dampen trækker sig sammen og bliver til en sky. Noget af regnvandet bliver i havet, mens noget af det siver op gennem jorden og vander planterne, så de kan vokse. Og så gentager det hele sig igen. Vandets kredsløb slutter.